har valgt at lave velkomstfesten for at byde flygtninge velkommen, både dem, der er kommet til Gentofte, men også dem, der er kommet til resten af Danmark, og for at vise dem, at vi er åbne over for dem, og vi rigtig gerne vil lære noget om deres kultur. Vi er unge i Gentofte Kommune. Det er meget vigtigt, at vi skal sige til dem, der kommer til kommunen, velkommen. Og det er derfor, vi i dag kommer og samler for at sige velkommen. Vi er mennesker, lige meget hvilken farve, hvilken baggrund vi har. Det eneste ting er vigtigt, at vi er mennesker, og vi skal bruge scenen i det smil og en velkommen. Festen i dag består af mange forskellige ting. Vi har nogle turneringer, vi har fodbold og basketball, og vi har en masse lækre præmier. Og så har vi en masse popcorn og is og rigtig dejlig lækker mad og god musik. Jeg håber på, selvfølgelig danske, når det går hjem, så skal det se Gentofte Kommune. Det er plads for alle. Det er plads til alle, og det er det, vores budskab også går ud på. Det bedste var, at folk er så glade, og det kan man mærke på dem. Børn render rundt, og de ikke tænker på, om det er en liv, eller det er en, der har boet i Gentofte. Det er det bedste var i dag.